Sarine Gotfredsen er en flittig skribent og samfundsdebattør. Hun er også præst og har derfor indlysende et grundigt kendskab til Bibelen. Mange mener i dag, at Bibelen ikke sådan rigtig er værd at beskæftige sig med. Værket er bare en gammel støvet bog, som moderne mennesker for længst er vokset fra. Den opfattelse er ifølge Gotfredsen og mig, sagde hunden, helt galt. Tværtimod rummer bibelteksterne så meget en indsigt i menneskelivet, så meget en visdom og skønhed, at de bliver en kilde til både tro, håb og selverkendelse. Der er meget at gå glip af, hvis Bibelen ikke finder vej til bogreolen og tilbagevendende læsning. Så et manglende bibelkendskab vil Sarine Gotfredsen råde bod på med sin seneste bog, som Sarine læser Bibelen. De 10 kapitler veksler mellem en række markante citater fra først det gamle testamente, siden det nye. Omkranset af forfatterens refleksioner over, hvad ordene betyder. Den personlige læsning og tolkning af skriftstederne kædes sammen med aktuelle temaer i samfundsdebatten, blandt andet aktiv dødshjælp, feminisme, nationalfølelse, indvandring og identitetspolitik. Ja, selv coronakrisen er nået at komme med. Et tredje fortællespor er Sarine Gotfredsens løbende indflettede samtaler med veninden Rose, der vel bedst kan beskrives som indbegrebet af en kulturradikal politikken læser. Roses store guru på livsvejen er i hvert fald Susanne Brøgger og hendes 70'er budskab i bogen Fri os fra kærligheden. Brøgger som rollemodel takker Sarine pænt nej til. Hun foretrækker i stedet at følge fodsporene på den engelske forfatter Charlotte Bronte, der ved, at grænser er nødvendige. Det er hende med Jane Eyre. Jeg er både glad og begejstret for, som Sarine læser Bibelen. Bogen tilskynder i den grad til, og har også held med, at vække interessen for at læse i Bibelen. Mission accomplished, godt gået. Og med den ged barberet kommer der så lige nogle hår i suppen. Dialogerne med Rose forekommer konstrueret og påklistret, og jeg havde gerne været præsenteret for Roses position og livssyn uden figurens tilstedeværelse. Om hun er fiktiv eller en konstruktion er underordnet. At sidestille Svend Brinkmann med Jordan B. Peterson er at sammenligne en jogger med en OL-medaljevinder i 100 meter løb. Sorry, Brinkmann. Peterson får i mine øjne også en alt for hård medfart. Lidt for ofte mangler Gotfredsen kant. At Susanne Brøgger-myten stadig giver mening for mange klassificeres for eksempel sådan her. Det rummer lidt bekymrende perspektiver. Ja, det må vi siges at være århundredes underdrivelse. At kalde tanker om begrebet køn for et sprængfarligt tema, antyder, at Sarine Gotfredsen måske er blevet lidt for meget en del af kulturklæresiet i Københavnstrup. Det samme gør linedansen med abstraktioner. For eksempel, striden handler i dag om at afvise relativering og overdreven tilpasning i mangfoldighedens navn. Citat slut. Sidst men ikke mindst stikker narcissismen sit grimme fjæs frem i såvel bogens titel som omslagsfotoet af forfatteren. Den narcissisme, som Sarine Gotfredsen ellers hævder at ville bekæmpe med næb og klør. Er titel og forside monstro forlagets valg eller forfatterens? Jeg håber selvfølgelig det første.